Jeg kan ikke få den af. Jeg synes fandme, det har været nice. Jeg er ved at lære lidt fuld nu. Er du fuld? Lige et par timer, så er vi ret stive. Vi har kun drukket 10 hver jo. Det bedste, det finder vi alle piger med hvidt tøj, hvis man skal dem i noget vand. Det bliver det bedste. Hvor mange har du drukket nu? Ja, vi er på 23, tror jeg. Du har valgt trøjen forkert. Jeg ved det. Det ved jeg godt, men jeg vil gerne fremvise anden ting. Prøv lige at overveje det her. Det der øllen sidder. Ølene? Ja, på dem her. Muligvis verdens fedeste vogn. Der er musik, der er kultsikker, der er bonus på alt. Det er perfekt. Altså, hvad skal mere bruge? Jeg mangler bare en stripper, det er det sidste. Det ved du også. Det er til næste. Til næste skyde med, det er en stripper, så er vi der.